Ja, Jakob. Va? Är vi klar? Va? Va? Är vi klar? Ja, jag är klar. Jeg har vækst med mig, jeg har været, så kan jeg have noget tysk. Det er Var det til at holde ud? Ja, ja. Var 18 timer så slemt, som det lød hjemmefra? Nej. Og hvad er det nu med dig? Er det sne her? Du synes, du kan ikke lide sne, vel? Nej. Men lige til videre er det sjovt nok. Goddag og velkommen til TV-avisen Østrig. Ja, det er så Tyskland, hvis I forstår sådan en lille en. Så, men så går vi over til dig. Hvad har du at sige til vejrudsigten? Den er faktisk rigtig fin lige nu. Jeg synes, det har været rigtig godt. Har sneen været rigtig god? Jeg har været rigtig god. Har du ondt i røven? Nej. Er du træt? Nej. Nej. Lidt overtræt måske, ikke? Lidt. Ja. Men som I kan se her på vores skærm, så ser den ud som... Hvad ser den ud som? Der skulle i hvert fald blive rimelig tørt i morgen. Og måske lidt frost med nyfaldet sne. Og så her på torsdag, så står den på regn. Så er det ikke lige perfekt skivejr her. Men så her på fredag, så kommer der nemlig noget på kanal 5, der hedder Kongerne i sneen. Bare så I ved det. Så yes, bare slå det over. Thank you.
Ibrahim, nu skal vi ud og køre en lille blå på en 8-10 km eller sådan noget. Fuck, nu er det. Nej, vi ved ikke, hvor langt det er, vel? Men vi skal ned til en kondol. Det er det, vi gør. Vi kører. Fucking lang. Fucking lang. Hvor meget gas som en ku? Nå, Jacob, hvad har vi lige der? Vi har lært en John T. Vi har lært at køre John T. Ja. Er det noget, der styrer? Det er det. Det er nemlig skide godt at køre. Totalt. Og vi har kørt helt vejen ned ad bjerget. Fuldstændig som Hans. Det er fint nok. Det er fint. Dejlig sne. Dejlig sne. Dejlig. Op og fyr den af. Op og fyr den af. Hvad er målet for dagen, Jan? Jeg skal lære at køre det her. Ja. Lidt mere dødskørsel til dig, ikke? Bare triple back. Triple back. Var det ikke, Lars? Ja, det er bare fedt af, ligesom i går.
Goddag og velkommen til TV-Avisen igen i dag, Østrig. I dag der får vi besøg af en person, der hedder Jakob. Så han kommer nok lige om lidt. Så. Yes. Der var han jo. Goddag og velkommen til. Tak. Jamen, du skulle komme og fortælle os lidt om mavesigten. Hvordan det ser ud i morgen? Ja. Den ser sådan nogenlunde ud. Altså, der skal blive sådan nogenlunde tåget. Og så, det ser lidt dårligt ud med sneen, der falder ikke noget nyt, men det skulle være fint. Så det bliver okay i morgen. Så det skulle blive fint, ja. Og så, så har vi sådan lidt prog med signal, så vi kan ikke sige videre til næste uge også. Ja, så siger jeg tak, fordi du gad at komme. Ja, så vil jeg spille ind til konen. Yes. God aften derude. Oh.
helvede, det er jo træner. Hvor er det fint, det der, mand. Flot. Det gør det, Brie. Og svinger det hele hjem. Sådan en gang, yes. Sådan der, mand. Ej, Ibrahim, hvad har du lige gjort? Jeg stod på ski. Du har stået på ski? Var det godt? Ja. Er du blevet god? Lidt. Skidegod! Og du elsker skiferie. Ligesom din bror. Ja. Du må sige nej, hvis du synes, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så filmer vi lige Mathias, der roder med et videokamera. Det er sikkert før. Hej og velkommen til nyhederne i Østrig. I dag skal vi have besøg af en, der hedder Mathias, og han skal meget gerne komme nu. Goddag. Hej. Velkommen. Tak. Du skal tage lidt om vejrudsigten. Ja, jeg har min lille bærbare computer her med, så hvis lige smækker den, nu på væggen. Hvad siger vejrudsigten? I morgen der står den sådan nogenlunde sol. Hvad er det for nogle skyer, det der? Det kunne godt være tegn på lidt tåge. Og her på bakken, det kan godt være tegn på, at der måske kan snige lidt, men det er ikke 100% sikkert, men måske i toget, og ja, så her kan vi se, at der kommer lidt sol og sådan lidt, så som det ser ud i dag, som vi kan se, efter i morgen, der skulle det blive rimelig godt vejr. Det lyder godt. Yes. Ja, det var så nyhederne for i dag. Yes, vi ses i morgen. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Ja, lige måde. Hallo! Very good.
skal ned af. Det er en dejlig bakke. Den der. Fantastiske bakke. Kør. Tæt på, Jacob. Tæt på. Ja, sådan der. Gør klar til den store tur. Jo, man. Jo, man. Og Jacob, hvad sker der? Det er, vi skal ned, hvor vi skal fyre den max af. Den sidder i stemme, du. Det er fedt.